Hov, sidder I der? Dag med jer. Nu vil jeg fortælle jer om individopfattelser i det moderne samfund. Der var engang et feudalt samfund med Gud for oven, kongen derefter, så adelen og til sidst du og jeg. En masse bønder uden særlig meget at skulle have sagt. Men så kom stoikerne og påstod, at vi alle var født lige. Det var begyndelsen for nye tanker. Det næste brud kom med Hugo Grotius, som sagde, at det ikke var Gud, der bestemte menneskets skæbne, men det var menneskets egen frie vilje og ansvar. Den pessimistiske Thomas Hobbes mente, at mennesket var egoistisk. John Locke mente, at individet var født frit, og at staten kun skulle beskytte dette. Voltaire var kritisk modstander af enevælden og stor fan af ytringsfriheden. Nu var der fokus på individet, du og jeg. Altså Jens, der er landmand, en kone Lis og 2 små børn. Jens livret af frikadeller, kartofler og sovs. Og enke fru Merete, som holder meget af at synge salmer i kirken. Og så er der lille Hans, i 2. klasse. Han elsker at hænge med vennerne. Men mere vil have mere. Jens kunne ikke få nok sovs. Merete kunne ikke holde op med at synge, og Hans blev aldrig træt af at hænge. Mig. Men hvad er prisen? Mig. Hvad skal der nu ske med folkeskolen? Hvad er din holdning?